Nu tænker du nok, det var da en underlig intro til sådan en video. Så kan jeg sige, ja, det var heller ikke lige det, jeg planlagde. For det, der skete, var, at jeg lavede og filmede en intro og startede op, det der nu er i gryden. Og så jeg det så sgu lidt underligt ud, og hvorfor blinkede den der, hvor jeg kan se, at der er gang i lyden? Den blinkede ikke. Så jeg måtte så set erfare, at filmen var hverken i fokus eller til gengæld. Så var der heller ikke noget lyd på. Men det, jeg har gjort indtil videre, er... Jeg har taget 2 rødløg, 5 fede hvidløg, en masse forskellige svampe, sådan en svampemix, der ikke var synderlig interessant. Timian, lidt laurbær, nogle gulerødder, måske var en pastinak, er der også. Og så et helt kyllingeskrog overlov var fjernet, men altså selve knoglerne til det. Og brystet var væk, og så er det egentlig bare røget i gryden her. Og jeg har sådan lige... Planen var, at I skulle komme ind der, hvor man kunne se, at jeg skulle til at skumme den af. Og det gør I sådan set også nu, men I skulle bare have haft hele oplevelsen af, at jeg også puttede hernede i. Men lige nu der er stået cirka 10 minutter, men altså... Det var enten, så laver vi en lidt underlig intro, eller så kommer der slet ikke nogen videoer. Og jeg tænkte, der skal en video på. Og den her video er faktisk det, jeg vil kalde nummer 3 ud af 3 til, hvor meget mad kan man få ud af en kylling. Og det er lige før, jeg tror, der også skal komme en 3 eller 4 ud af 3. Men altså egentlig, hvor meget mad kan du få ud af en enkelt kylling? Og vi startede med, at vi lavede den her kylling med kylling med safran og det der sødevin. Og så lavede vi fried chicken. Og så nu laver jeg måske en suppe. Måske laver jeg sådan en pie, måske laver jeg tarteletter. Og det er sådan ting, altså med svampe og alle de her ting, jeg har også puttet et enkelt laurbær og lidt allehånd i. Og det er egentlig ting for, at det godt må have sådan en lille twist af, jeg vil kalde det, det må godt være en lille smule eftersagtigt. Lidt varme ting. Jeg har også stik kyllingen bare 3-4 minutter. Ikke for, at den skulle have en masse farve, altså, men det er for, at suppen ikke nødvendigvis skulle være sådan helt lige bleg. Det må godt være sådan lidt gylden. Det er ikke en suppe, som skal være totalt... Der ligger rimelig meget fedt her på toppen, og det gør faktisk, at man kan se her, at det, jeg gerne vil skumme af, det ligger lige under fedtet. Men det er tegn på, at kyllingen har haft det godt. Og jeg har valgt at smide skinnen med også, faktisk for at få det her fedt. Så hvis man koger meget nemsomt på det, så vil det blive sammen. Jeg vil se... Nu her, hvor meget jeg lige kan få skummet af, og det, jeg ikke kan få skummet af, det er sådan set også okay. Jeg er ikke så panitten med det. Forskellen er, at hvis du bare lader det stå og stødkoge, så vil de her små ulækkerhedspartikler, eller urenhederne, de vil også gå lidt i stykker, og så vil de gøre suppen endnu mere sådan cloudy. Jeg prøver sådan lidt at se, hvad jeg lige kan gøre. Uden, det kan jeg lige så godt opgive det der. Det kommer aldrig til at blive godt. I stedet for, lad den stå, simre lige så stille. Ikke mere end det her. Bare se, man kan se, den ligesom putrer. Den kører på 2-3 stykker ud af 9. Så det er jo sådan set minimal hastighed. Og så har jeg faktisk tænkt mig at beholde låget på. Nu har jeg jo set, hvad det er. Så kan jeg komme låget på igen. Fordi så er tanken nemlig også, at jeg vil egentlig gerne holde så meget dernede i. Jeg vil egentlig ikke reducere den ned. Lige til det her i første omgang, så hvis jeg vil have noget, der skal reduceres ned, så gør jeg det bagefter. Men i hvert fald, så har jeg noget suppeværk på vej her. Altså, hvis du har sådan et basissuppe her, så kan du bruge den til alting. Du kan lave saucer med den, du kan lave tærter, du kan lave supper. Altså lave en ramme af det her, spice det op med alle mulige soja og gode sager bagefter, når du har den. Men hvis du har lige en 2-3, hvad hedder det, kyllingeskrog, så har du virkelig mulighed for at lave rigtig meget mad, fordi efter her om cirka en halv time, 35 minutter, der tager alt kyllingen op, men så kan jeg plukke alt skinnen af der, og så kan jeg egentlig komme benene tilbage, men jeg vil egentlig gerne have, at kødet heller ikke bliver overtilbredt, så det bliver sådan tørt og trævlet. Jeg har noget grønkål her, jeg har nogle flere svampe derinde, og jeg ved ikke helt, hvad det bliver til. Altså, det kan gå mange veje nu. Men i hvert fald, jeg lader den lige simre 45 minutter mere. Sådan bare små. Hygge, hygge, hygge. Under låg. Fordi jeg gerne vil beholde så meget som muligt. Og så kommer vi tilbage.
Og nu prøver vi lige igen. For gang nummer. Haha! Den var varmere, end jeg havde regnet med. Nu har du stået og hygget sig på tre. Det er ved at være en god time. Og så tager jeg lige mine ting op herfra. Lidt overraskende ser det ud til, at der faktisk stadigvæk er lidt liv i mine svampe. Faktisk næsten mere, end der var, da vi startede. Så jeg overvejer faktisk lidt at bruge dem igen. Og her har jeg simpelthen bare det, jeg vil kalde liquid gold. Det er jo bare uden sammenligning. Det er bare noget af det bedste, jeg ved. Så er den hjemmelavede omgang her. Og du har bare duft. Den har bare det hele. Og jeg er blevet enig med mig selv om faktisk, efter jeg havde været der, hvor jeg tænkte, nu laver jeg en kladesup. Nu laver jeg toiletter, nu laver jeg noget andet. Jeg har ikke rigtig lige de helt rette sager til at lige at få den klaret ordentligt. Så vi kører i stedet for med en tablet. Men det er bare lige for at vise det her guld, som du har her. Som du kan se, så er det ikke sådan helt så klart endnu. Men det kan man altså sagtens klare. Men I kan nok også se, at min hensigt med det her var jo heller ikke, at det skulle være en helt hvid bouillon. Den må godt have en lille smule farve. Så her har vi cirka det, jeg kan bruge til mine tarteletter. Og så tager jeg det her. Så resten tager vi fra i morgen. Og så kan det være, at vi laver en hønsekødssuppe. Eller noget andet. Men i hvert fald, så er det her jo praktisk talt jo bare overskuddet. Overskuddet fra køleskabet, hvor der har været en masse andre gode intentioner på et tidspunkt, når man får det brugt. Eller det er blevet brugt, og man har bare ikke skulle bruge det hele. I hvert fald, så ryger jeg den her på køl. Når det lige er kølet en lille smule af. Og så har vi jo det her morads, som giver lidt en hård omgang. Så er jeg jo lidt imod handsker, fordi man skal ikke være bange for at røre ved maden. Nu skal jeg se. Det er også bare så pissevarmt det her endnu, så jeg ved også bare, at mine fingre de kommer til at brænde, hvis jeg ikke gør noget. Men i hvert fald, så har man den her. Jeg arbejdede et sted i gamle dage, hvor vi var slagter. Og der skulle vi jo lave vores egen hønsesalat. Det var da jeg var 16 år, så skulle vi jo så pluk de her kyllinger. Og det var faktisk før, der var plastikhandsker rigtigt. Det var før, at opvaskeren måtte få plastikhandsker. Men der skulle vi jo så rense alle de her kyllinger. Eller pluk dem. Og det var 30 kyllinger hver lørdag. Det er man rimelig erfaren ud i det. Og jeg synes, det er ret vigtigt, hvis du ikke... hvis du bare plumper en hel kylling i, så sørg for at ikke give det for meget. Fordi dit brystkød, det bliver simpelthen så ligegyldigt. Så sørg lige... Altså, gå efter brystkødet. Når det slipper, og når du kan få kødet af lårene, når det ligesom begynder at vokse en lille smule. Og jeg har også tændt min ovn. Så jeg havde faktisk i mine planer, mine vilde planer, havde jeg overvejet faktisk, om jeg ikke bare skulle lave mine sådan nogle nødtartletter. Kan I se, hvad jeg mener med det? Og det er jo ikke nød. Det er bare sådan, det er. Nu har vi det meste af det, der gav mening at tage herfra. Så kan vi sætte det til side. Sådan. Og så kan jeg lige vise jer, jeg har... Det er så... Næsten frossen endnu. Men det bedste arbejde med butterdej, når det er rigtig koldt. Jeg laver lige 6. Nogenlunde lige store. Og så skærer jeg dem ud sådan her. Det er noget, jeg tror, jeg har set det i bagedysten, og så prøvede jeg engang nede med min far. Man skærer hul i hver hjørne, sådan her, men du skal ikke skære hele vejen igennem. Så folder du ned. Så gør du sådan set det samme på den anden side. Folder ned. Så det er sådan lidt en boulevard. Uden at være det på en anden måde. Sagt, det er slet ikke det samme. Men det er, hvis du ikke lige, hvis du skal til at stikke de der boulevard ud, så har du ofte en del spild, og det gider jeg ikke. Det skal altså være kvadratiske, så giver det mere mening. Og jeg ved ikke, om det er sådan en klassisk ting. Jeg synes, jeg har set nogen gøre det, når de lavede wienerbrød. Men jeg synes også mest, jeg har set det i den store bagedyst, så jeg ved ikke, om det er bare der, jeg har det fra. Jeg gider ikke tage æren for det her. Men jeg lavede den en gang nede ved min far i Spanien, hvor vi gerne ville have toiletter, og vi ikke havde toiletform. Og det er heller ikke de pæneste, jeg lavede dem. Det skal jeg da også have lige indrømme. Men vi har travlt i dag. Fordi det er torsdag. Og lige om lidt er det efterårsferie. Det har været travlt, men you know what I mean. Sådan der. Og så kan man lige riste ned, uden at gøre helt. Håber der bare en, der er pæn nok til, at I kan se den. Ellers så er det bare fucking bare butterdej. Jeg har en ovn. 250 grader. 225 grader. Så skal de stå derinde. 12-14 minutter, til de er færdige. Og så stiller jeg lige op, til vi kan forlade vores tartelletfyld.
Først så har jeg fundet de her svampe, som jeg havde med hjem fra et fotoshoot. Kejserhatte. De største af dem bliver lige delt i kvarte, og de mindste af dem bliver bare halveret. De er ikke så store, det her. Og så har jeg noget guanciale. Det er egentlig bare for at underbygge hele smagen. Giv lidt fedt og lidt ballade og lidt frækhed og det, fordi vi kan. Jeg tager lige en lille smule af det her. Det var noget, jeg fandt på tilbud i Føtex. Altså, jeg kan love jer for, den der tilbudskategori i madspildskøler i Føtex, den bliver saksusende bare finkæmmet hver eneste gang, jeg kommer forbi. Desværre er der også nogle gange det eneste, der er værd at købe der. Men det er så en anden sag, det skal vi ikke belaste dem med nu. Skærer sådan lige, der er vel en god 50 gram her. 75 måske. Det er egentlig, når det starter det her sprut, så giver det sådan et dejligt animalisk smag og lidt crunch. Og så starter jeg egentlig op her med god varme. Bare i en kold pande med det her guanciale på mine svampe. Og det er jo fuld smadret på. Og så, når det er stegt let gylden, det her, så tager jeg og så kommer jeg de udkogte svampe ved. Og så kommer jeg noget mel på. Måske lige lidt smør inden, så der er noget at leve af. Og man kan jo se her, planen var jo aldrig, at den skulle være helt hvid. Den har lige præcis en lille smule karamellisering, og det er det, jeg synes, der giver lidt god smag. Og hvis du ikke tager den lettere, så har jeg jo faktisk også et stykke brød. Rest det, og så kom det her ud over. Så er det jo sådan lidt en varm hønsesalat. Jo. Det er jo lidt det, der sidder inde i hovedet. Mens I kiggede væk, så havde jeg også lige taget noget grønkål, lige vasket og nippet det. Jeg har ikke noget fløde i dag, men til gengæld har jeg noget fed creme fraiche, som jeg tænker mig. Jeg ligesom skal ikke give jer fløde. Nogle gange handler det også om at lige at kigge på, hvad man har, og så lave noget med det, frem for at bare købe en masse. Der er alligevel lidt fedt at gøre med. Men sådan noget smør har jeg jo ikke gjort nogen for tredje, kan man sige. Så det får lige 25 gram i opbagningsøje med. Jeg vil ikke putte de her i, når det andet lige skulle stege sprødt, fordi der er så meget vand i, at det skulle faktisk koge ud, før man ligesom kunne komme hen til, at de her lige kunne stege skylden og sprøde. Så er på gode spiseskefulde mel, der kommer på. Jeg vil godt have sådan en ret tyk opbag. Åh, vi skulle lige lidt ned for varmen, der bør ikke gå bimle bamle på 9 her. Der kommer vi dem her ved. Og så kommer vi allerede. Lidt af de gode sager, vi har allerede. Og her har jeg skruet lidt ned for varmen. Så højde for, der kommer, ja, i dag kommer der creme fraiche i, ellers så vil der jo komme fløde i, og det skal jo også jævnes, som man vil. Jeg elsker at bruge tise. Men en eller anden grund, så er det der plastiklåg ovenpå. Og det gør jo lidt, at man næsten er tvunget til at skulle bruge det hele hver gang. Fordi ellers skal man finde et eller andet alternativt plastiklåg. Og så kan de sige, at de sparer så meget på klimaregnskabet. Og ikke bruger så meget plastik mere. Men det gør vi andre, for vi bruger film og alufolie og alt muligt andet lort, for at det skal. Og det var sagt i kærlighed. Men det er fordi, eller kunne de ikke lave sådan lidt? Helt ærligt, kunne de ikke lave et låg, som man kunne købe, som var genanvendeligt i stedet for. Og så kunne vi bare have det her hjemme. Og lige husk at skrue godt ned her. Og kålen kommer jo i rå her. Jeg gider ikke at forekåle det, men det er egentlig også fordi, jeg vil egentlig gerne holde det. Så jeg kommer kålen rå i, fordi at det ikke skal sådan totalt smadres. Nu skal det her lige stå 3-4-5 minutter. Kyllingen skal varme igennem. Jeg skal lige have fundet noget sender, fordi I ved jo, at jeg bliver fuldstændig tosset i hovedet, hvis jeg ikke får sender i. Og jeg har kun én sender i øjeblikket. Det er næsten endnu værre. Men til svampe og kål og sådan noget. Lige en smule sender i. Og husk at lige holde gang i gryden, så det ikke brænder på. Prøv at se det her. Det er kraftedeme lækkert. Lidt kål og nogle svampe, der har givet smag. Og så er de da også ved at være færdige. Så kan jeg tage dem ud med. Tada! Lige 2 minutter. Lidt salt.
Godt med peber. Smager vi lige. Ah, vi røg lige rundt først. Den har fin salt. Fin peber. Vi skal lige have noget, der lige strammer lidt op. Hvad helvede er det? Får lige en lille smule. Ved ikke. Og så har vi her. Det her er chili sennep, og jeg ved ikke, hvor stærkt det er. Så det kan være, det bliver en rigtig grim overraskelse for mig. Og jeg ved ikke engang, hvor jeg har det fra. Der var der lidt iu. En lille chihuahua, der lige bliver bidt i halen. Det var lige det, den manglede. Så er jeg faktisk tilfreds med den. Og så har jeg jo stadigvæk. Ja, det er en træer, det her. Der er 3 kilo liquid gold. De ryger bare lige på køen. Og så her har vi her mine nødtørteletter. Altså, du kan sagtens bruge købte versioner. Det var udelukkende, fordi jeg ikke fik gjort det i går. Og så skærer man jo ned her, fordi så er det nemt og elegant lige at pille låget af her. Så tager vi vores efterårstartelet. Der fylder man lige præcis lige så meget fyld i, som man har tålmodighed, eller hvad hedder sådan noget, frækhed til at gøre. Og så tager du dit lille beskidende låg, der ligger ovenpå. Og se. Værsgo. Der er en efterårstoilet her. Og jeg tror faktisk sådan, de der, altså der er ret meget fyld i her, kontra hvad med der vil være en normal toilet. Jeg tror, der er til 12-14 toiletter der i. Og hvis det ikke er, så putter du bare flere svampe i. Jeg vil ikke på noget tidspunkt sige, at jeg ikke elsker toiletter med hønsehjælpsmart. Fordi det gør jeg simpelthen. Det der er ved det, jeg gider bare ikke altid at spise de der udknippede små dåser af spars fra Kina. Hvis I kigger på, bagpå, hvor mange af dem er produceret. Og det har jeg ikke behov for at spise. Spis efter sæsonen. I dag er der grønkål og svampe. Danske svampe, for det ikke skal være løgn. Kylling af fransk. Og det her, det var jo så tredje hug på, hvad du skulle gøre. Ved sådan en gang frilandskylling. Og den her, den er jo fra princip. Og jeg vil sige, hvis du er to personer, så har du snilt 3 forskellige måltider. Med 6. Altså, du har 6 portioner mad af sådan en her. Hvis du er 2 mennesker. Hvis I er 4 mennesker, så køb 2 kyllinger. Så er der også 12. Hvis der ikke er 14, fordi så har du 2 skrover og kan lave rigtig meget suppe. Vi har jo stadigvæk 3 liter bouillon derude, jeg kan lave suppe af, og så kommer nogle nudler og sager i. Og så kunne man jo måske spare lidt på kødet nogle andre steder, så behøver du ikke at lave helt så meget fried chicken til din burger for eksempel. Og så var der fint til en pønsekødssuppe også. Så måske er der så 8 portioner mad i sådan en her. De her toiletter, det er jo altid op til fortolkning. Hvis du har nogle svampe, så er det enormt lækkert. Jeg elsker kål i. Det giver både lidt bid og lidt sejhed og alt muligt andet godt. Så det er jo bare. Og det samme, da jeg kogt fongen. Altså, der havde jeg kun gulerødder og en pastinak og løg, hvidløg. Og så kom jeg lidt alle hånde og en enkelt stjerne ind i sig. Og så var 3 liter vand. Så var det det. Så stod det bare passet sig selv. Lidt krydderurter. Men det er jo lige så også mange gange, hvis du har kyllingen, kan du være heldig også at have noget andet, som du kan bruge i det. Og udnytte det, hvis du får brugt. Altså lige nu, det eneste, jeg har smidt ud, det er jo reelt set benene. Så de der altså halvvisne gulerødder og det løg, som jeg synes var færdigt, før det nærmest kom deri. Så det er jo opskalering af mad. Spis godt, men spis det hele. Fordi så håber jeg også, det er ikke for min skyld, men for din egen skyld, at hvis man køber lidt bedre råvarer. Altså tanken er jo også, at hvis man lærer at bruge det hele, så falder kiloprisen på din mad også, hvis du ikke smider så meget ud. Og så får måske en til at spise lidt bedre råvarer. Det kan jo så gøre, at du i stedet for at købe den der billige
hvor man ligesom har marineret med en masse... Den billige kylling, hvor der er marineret en masse, hvad hedder det, vand ind i brystet, jamen så køber du en hel kylling og får meget mere ud af det. Og den her kylling var på tilbud, den sidste jeg købte, den var på tilbud til 89 kroner i Føtex. Hvorimod hvis jeg kun havde købt brystet af det, så kostede det 50 kroner for to gange brystfilet, hvor det er en supreme, hvor det yderste led af vingen var på den måde. Så er det jo en god idé i det. Så hvis du bare har købt kyllingebrystet, så havde du egentlig betalt 40 kroner for de sidste 6 måltider. Det er der, jeg vil hen med det her. Der, hvor jeg vil hen nu, det er, at nu skal jeg have noget at spise. Køb en ordentlig kylling. Det behøver sikkert være fransk frilandskylling. Men de her franske label rouge kyllinger, som jeg har været nede og besøge, de gør det også bare godt. Prismæssigt, det vil sige, at jeg synes, at den ekstra udskrivning, der er, kontra at bruge måske 60 kroner for en hel kylling, som er våd og lidt klam i det, den er ikke meget større op til den kvalitet, du får for den. Men i Danmark og andre lande producerer vi også meget anden godt kylling. Lad være med at spise det der turbokylling. Det er ikke det værd. Det er bare der, jeg vil hen. For alt i verden, undlad det.